Nej! Ikke om jeg så skal tyv stjæle de underskrifter. Tænk ikke mere på komik. Glem alt om fire ben. Se ikke op. Oi, that's big. Se ned. Attack! Are you gonna let yourselves get beat by a bunch of stupid toys? What are you packing, Tiny? I'm packing you. Small Soldiers. Meld dig i biografen fra den 9. oktober. Trætte af at aflevere videofilm? Så slut den til Danmarks Elektro til dit tv, og vupti, så har du din egen videobutik lige ved hånden. Hør mere om alt det andet, Selektor kan i Fredgård, Superradio, hos Total og i Telebutikken. Look at him. A legend at 18. So you got your own shoe, huh? So this gets real in me, eh? So you won Slam Dunk Contest. Just believe in yourself. Lotto har fødselsdag på lørdag. Der er 10 millioner til 7 rigtige. Dem kunne man for eksempel bruge på en ny baghave. Den 13. september 1970 løb man for første gang New York Marathon. Billy og Justin. De løb efter brød. Bagels fra Hatting. This woman was doing her laundry by hand. This caused her hands to get all wrinkled like two big raisins, and she was too embarrassed to shake hands whenever she met people. But then she got herself a washing machine from D.A.R., and for a little money every month, her clothes got clean, her hands got beautiful, and her social life improved enormously. And one day she met this rich young gentleman whom she married. Thank you, D.A.R. Lej ny Bosch vaskemaskine hos D.E.R. for kun 139 kroner per måned. Velkommen hos D.E.R. Sådan er livet. Derfor sikrer vores firmapension også, at du har råd til at blive hjemme, hvis du i en periode mister arbejdsevnen. Sådan er kodan. Vi har fået en henvendelse fra en seer i Vejle, som skriver, at et hurtigt modem giver en hurtigere internetforbindelse. Og han har sendt dette Opacia 56K modem med. I ser en dejlig, flot lang hale. Han skriver, at Tele Danmark netop nu har tilbud på denne godbid her til halv pris. Det var lige godt kattens. Og Walter. Kom hurtigere på nettet med et Opacia 56K modem og 12 måneders abonnement til halv pris. Kig ind hos din forhandler. Det er det første, man laver på dagen, det er at spise den her portion cornflakes, og så høre det med til at vågne op. Altså, det er en lys morgenmad. Det er solskin og blå himmel. Kickstarteren, det der kan være med til at sætte gang i en dag. Cornflakes smager cornflakes, det er frist. Indbydende. Det giver en meget god samvittighed, hvis man starter med noget mælk og noget cornflakes. Morgenmad er ikke morgenmad uden Kellogg's cornflakes. I århundrede har nordamerikanske naturfolk brugt saften fra Echinacea purpurea mod forkølelse. Denne viden er bevaret og har spredt sig til hele verden. I dag er Echinagard et godkendt og effektivt naturlægemiddel, som kun kan fås på apoteket. Tag forkølelsen i opløbet.
Tag Echinagard, når du mærker de første symptomer. Som den første røg han ud af Robinson-ekspeditionen. I 80'erne havde han masser af succes i dansk erhvervsliv. Så blev han selvstændig og mistede alt. Der har jeg jo måttet altså, i månedsvis leve af mel og vand. Simpelthen, jeg bagte et brød hver dag. I dag er han taxachauffør. Så begynder man at begrænse sin ambition. Det er jo ikke ligefrem det, jeg har løbet mest lyst til. Mød Henrik Jerl i Gorms Gæst i aften kl. 23. Hvad har disse unge kvinder til fælles? De arbejder for Mystic Pizza. Og de er alle forelskede. Eller er de? I love you, and all you love is my dick. Ingen kærlighed er problemfri. Son of a bitch. Hey! My car is beautiful. I love you guys. Julia Roberts i Kærester, fredag kl. 20 på TV3.